Jeg skal spille lidt mere Kid PvP. Og jeg har fundet ud af, hvordan man forlænger sine videoer. Au. Ham der, han er pænt irriterende. Ej, hvor er han der? Ham der, ham kan jeg ikke lide. Siger det på. Og hjælp, han hacker ham her. Hold kæft, man. Ja, man. What the fuck, han hackede. Sygt hack. Er du død? Nej. Jeg laver en Det. Fuck ham der. men jeg lægger ikke meget ved, for den show, som var ikke så meget. Nå, der er en, der vil gerne have en fight mod mig. Au. Au. Fuck, så er det død. Skal vi ikke bygge en snemand? Bare en lille en. Da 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 da. Skal vi ikke bygge en snemand? Han gad ikke bygge en snemand. Men lad os prøve en til. Og folk siger, jeg har fundet ud af, hvordan man putter 2 videoer i en og sætter musik og sådan noget til. Og det vil jeg vise jer i en anden video. Det vil jeg. Men lige nu vi fighter jeg. Han hacker ham der, sygt hack. Ja, det gør ham her også. Det gør ham her også. Fuck. What the? Et halvt hjerte har jeg skadet på ham. Og han blev ved med at kunne slå. Hack, hack, hack and hack. Okay. Gik du ud? Jeg gik ind i en. Han styrter lidt nu, sådan. Er du død nu? Hvad er kraften, når jeg skal? Det er lidt glemt med hården. Fuck, du spast. Hacker! Hacker! Fucking klam! Fucking hacker! Okay, han var også kunne lide lidt, men det var fint nok. Tak for kampen, Hacker. siger jeg bare. Er du død, du? Ja, nej, jeg vandt. Okay, 3. 2, 1, nu! Du har en fan. Yes! Yes, så skal vi kæmpe mod hinanden. Fuck, jeg lægger her, mand. Og please, lad være. Ej, hvor er du heldig. Fuck, jeg havde et halvt håb. Ja, du var godt nok heldig. Ja. Det er fordi, jeg har ham lige ved siden af mig. 3, 2, 1, nu! Så vi spiller og prøver at se, om vi kan komme imod hinanden. Det gjorde vi igen. Så! Vent, min skal lige load. Ja, det skulle min da også. Det. Jeg tror bare, jeg går til angreb. Ej. Okay, jeg har fundet ud af, hvordan man kan... Okay, jeg må sige, jeg er blevet god til bu. Jeg vil have en ordentlig fight, mand. Jeg vil have en ordentlig fight. Ingen boo. Jo, Nej, ingen boo. så er vi soap. 3, 2, 1, nu. Vi kommer imod hinanden.
Har du allerede spist en? Nej. Jo, du har. Hold kæft, jeg blev god til at fight. Det er fordi jeg fucking lagger, ikke også? Jeg tror ikke, hvis jeg havde mit rigtige Minecraft på spil her, ikke også? Så tror jeg kraftigt med, at jeg kunne have flækket mig med. Jeg kan godt lide, at vi ikke siger noget. Dun, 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 Skal vi dun. lige, To. Har du allerede et træ? Nej. Jo, du har. Nej. Ja, 1, 2 på de 2, det er cirka til fuld liv. Goodness, du. Ej, nej. Nej! Okay, nu er der ingen sup. Nu er det nu, vi skal... Jeg vil ikke have den her sup-fight. Den er fucking klam. Den er så klam. Vi tager en SG og ingen bue. 1, 2, 3, nu. Det er fordi, han vil gerne have buefight. Ej. Nej, jeg vil have... Han er uden, men jeg kom imod en anden, så jeg kan godt på bue. Jeg er blevet god til at tage dem, der prøver at undvige. What the fuck, han hacker? Han kan fucking skyde ind gennem en fucking mur. Fuck it, Sygt hack, dude, mand. Fucking sygt hack. Ej, nej. Hack. Han er god til bue. Seriøst, han hacker ham her. Fucking luder hacker, mand. Luder hacker. Jeg er helt utrolig. Ja, jeg dør. Og jeg skal fight mod noget sammen, ikke? Og så fucking banner jeg hans fucking røv. Ja, jeg er død. Jeg banner dig, hvis du flækker mig. Jeg banner dig. Jeg siger det, jeg banner dig. Ja, det var lidt sjovt. Jeg vandt. Nå. Så vi tager en SG. Kom ud, Christian. 3, 2, 1, nu. Vi er mod hinanden. Ingen bue. Nej. Gør heller ikke. Bare ren fight. Ingen af dem her. Kun ren hver fight. Hvor fuck er du hele tiden fucking vinder din perker? Jeg tror ikke, jeg skal svømme dig. Jo, kom så. Nej. Ikke når du kalder mig perker. Fucking kalder perker ingen. Bare på grund af, at jeg er blevet god. Men du kan ikke flække mig, hvis du er mit rigtige mig. Ja. Det er fint nok, så ser vi det. Okay, jeg glæder mig med Minecraft, det virker, så fucking flækker jeg dig. Der er en hacker der. Fuck, han hacker ham der, mand. Han havde no knockback på. Han kunne ikke gøre noget. Mig og ham. What? Hvorfor vil du en team med mig? Det cirkus. Nej, undskyld. Jeg glemte lige, at jeg skulle se dem her sammen. Han 2 gange stræk mod ham der. Så nu vil jeg flykke hende her.
Ej, nej, jeg får ikke flækket hende. Hun er hacker, hun er hacker. Jeg kom ind i det der, men har kæmper i lava og Shit, hun hacker. Hjælp mig. Ja, du hacker. Mega sjovt. Nej. Lad os prøve en kit UHC. Lad os prøve det. Fuck, han hacker ham her, mand. Styr hack. Hvorfor? Fuck! Fuck, min computer, den skal lade være med det der. Hvad laver han her? Laver han et fort? I baggrunden kan I høre lidt støj. Det er bare Christian. Det er fucking ikke mig, der vælger mine baner længere. Ej, hvor træls. For fuck, mand. Styr jeres handicappede herinde, mand. Jeg kan fucking nu er en af den der fucking pisseklammer, der sidder bare og buspammer, mand. Nu er jeg sådan en der fucking klammer, bare sidder og buspammer. Jeg flækker ind med buspammer. Hold dig væk. Det er mit Eva. Ej, for helvede. Ej, nej. Det var det dårligste, jeg har gjort ever. Nå. Lad os prøve en... Den der, den vil jeg gerne prøve. Jeg flækker ind. Yes! Så, nu skal vi lave en potion. Ej, hvor er det der. Ej, hvor er du klam. Ej, jeg kæmper mod flyhacker. Ej, hvor er du klam. Ej, det er klamt det der. Ej, hvor er du klam. Ej, hvor er du klam. Ej, hvor er det klam. Ej, hvor er det klam. Ej, det er klamt. Jeg kan ikke vinde. Jeg kan ikke vinde en skid her. Nej. Jeg dør. Hej. Balaba. Jeg kæmper mod fucking flyhacker igen, mand. Ej, træls. Jeg synes, han er lige en af dem. Han er lige flyhacket op i en vogn. Okay, den er bedst. Lad os prøve. Ja, det er mega ikke. Nej, jeg er med al min pil. Ej, hvor er det klamt det der. Ej, nej. Ej. Jeg havde tabt uanset hvad. Lad os prøve igen. XT Pro Style. Kan du klare mig? Fuck en syg hacker. Hacker. Fuck, han er hacker. Sygt hack, og han kan få GG mens han fucking slog. Ja, tak. Endelig escape. What the? Ah. LOL. Fuck, gå nu væk med dit fucking bøssehæk, mand. Ej, hvor er det der klamt. Stop der. Ej, hvor er det klamt det der. Ej, hvor er det klamt. Fucking klamt. Ej, hvor er det klamt. Fuck, de hacker. Sygt hack, det er klamt. Hvis I kan høre en i baggrunden, så er det fordi, jeg henvender ham. Det er ikke fordi, jeg bruger en andens computer, men jeg keder ham bare, når jeg det. Jeg banner ham nu. Hvad hedder han nu? Men jeg banner, jeg banner ham, der flækker mig nu ud, og så banner ham, jeg sagde, jeg fucking banner ham på køen. Så han flækker mig ham der. Hvis du
flækker mig, ikke? Og så fucking får du permaban. Ej, hvor dårlig. Ej, hvor dårlig. Ej, hvor dårlig. Ej, hvor dårlig. Ej. Ikke til seriøst. Det er kun for sjov. Men i næste video, så vil jeg vise, hvordan man kan altså ikke i næste video vil jeg vise, hvordan man kan klippe tingene sammen. Oh my goodness. Han prøver at skyde mig fra starten af. Sygt dit fucking bøsse, klamme flyhacker, din fucking killer, mand. Ja, GG, du kan tro GG, mens for du fucking slår på mig, mand. Hvor fint. Bøsserøv. Hvad bander du nu? Flashband, hvad hedder du nu? Du hedder IT. Hvor er han? Bander på stedet, der er i. What the fuck? Nå, der. Fuck, du får også bare banden næste gang, det her, mand. Ja, hvad hedder du? Jakob i landet. Ja, jeg har dig lige her. Jakob. Hallo? Jeg bander dig flashband, Jakob. Godt prøv at komme igen, men det hjalp desværre ikke. Der var lige band der. Der var lige band. Det var sådan, vi kan kæmpe mod hinanden igen. Der fik jeg lige en band. Nej, jeg skal kæmpe mod en... Og jeg er En orange. Men du får band også. Orange. Orange. Jeg tør godt at give dig band. Du får også bare band, fordi jeg kan se, du hacker. Nej, jeg havde orange. Ja, jeg fik lige en hack. Nej! Bøv. Okay, Godt klar. så skal vi sammen. Ja. 1, 2, 3, nu. Han vil bare prøve det igen. Nå, jeg kommer ikke sammen med dig. Blæk, og jeg bander om dig, men på stedet, der jeg lige Jeg kan flyve. Ej. Fuck, jeg har lyst til at bande ham lige nu, mand. Han sidder bare og bunder, mand. Ham er på en nemt. What? Vi kan ikke slå hinanden. Vi er pisse dårlige. Kom igen. Stone slad. Kom igen. Så må vi se, hvor langt det her bliver. Sygt hack! Hacker! Sygt hack, du får band. Ja. Yes. Yes. Jeg har lyst til at bande alle, mand. Jeg har lyst til at bare bande all. Også mig? Ja. Okay, han var også i level 4. Så. Ja. Lad os prøve næste. Jeg tænker, at det her, det bliver måske den sidste. 3 mere, og så tager jeg afsted. For at vise jer, hvordan man kan få Bandicam til at lave det helt perfekte, man vil have. Der er lidt flækket uden æbler. Ej, pisses. Men han gider ikke mig. Kom nu her. What the? Okay. What the fuck? Og så skriver han også GG. What the fuck? Okay. Så skal jeg flække de 2 andre. Nu flækker jeg de 2 andre. Sygt hacker!